som selvfølgelig refererer til hende, eller med et år, er skrevet til Søren Kierkegaard i anledning af hans 200 års fødselsdag. Hvordan kunne jeg komme i nærheden af Søren Kierkegaard? Der var især to ting, jeg synes, jeg kunne knytte mig til. Den ene var hans form, nemlig hans dialogform. Hans temaer, hans tanker, nærmer han sig på sokratisk vis ved, at han har for eksempel som enten eller en vis A og en vis B, som skriver til hinanden. En flerstemmighed kan man føre endnu videre, som jeg har forsøgt siden 60'erne, nemlig ved at i et stykke musik lukke helt forskellige artede elementer ind. Med hensyn til klangfarver, selvfølgelig instrumenter, med hensyn til rytme, med hensyn til frasering, med hensyn til alt muligt. Ligesom vores omgivelser derude er så fulde af mangfoldige former for liv, kan man også godt synes, at det var muligt at få det ind i stykke musik. Ikke som en forsøg på at få det til at hænge sammen, men lade dem være derude, som det de er. Så får man belyst, ja, man kan næsten sige, en livsoplevelse, og ikke en konkluderende musik. Den mangfoldighed af stemmer havde jeg i mit stykke Messer Jacob i 65, og den bliver så også citeret nu i år, nemlig i klaveret og fagotten. Jeg citerer et senere stykke fra 60'erne, nemlig tre sange til tekster og politikken i strygerne. Det var den ene ting. Den anden var, at han jo er notorisk kendt for sin interesse for Mozart, og især Don Juan. Messeblæserne har deres stof fra ouverturen til Don Juan, og træblæserne har Salinas arie. På den måde det lykkes mig at samle både Mozart og så en ejendommelig samling af stemmer i det samme stykke. Og det var så en måde, og jeg synes, jeg kunne nærmere kigge på.